Anders Theil, årets første point her i Aarhus mod topholdet fra Aarhus Fremad. Hvad er det for en følelse, du står tilbage med, efter at vi endelig, tør jeg godt sige, har fået point? Jamen, som jeg lige har sagt til drengene, så er jeg overdrevet glad på deres vegne over, at vi fik et point i dag. Fordi jeg er desværre sådan skruet sammen, så inden jeg lige rigtig glæder mig over det point her, så jeg ærger mig stadig lidt over, at de ikke fik et point for det, for det synes jeg, drengene havde fortjent. Jeg synes kraftigt, at de stod op for hinanden hele vejen igennem, og det gjorde det også i dag. Men selvfølgelig, når vi lige har sundet os, så er vi jo rigtig glade. Men Monday brænder en kæmpe chance til sidst. Jeg ved ikke, om det har været tyveri, eller hvad det har været, fordi jeg synes at ikke, at Aarhus Fremad tilspiller sig nogle store chancer. De har bolden mere, end vi har, men de har ikke flere chancer. Så, men det var fedt at få et point. Det har vi hvad hedder sådan noget, sultet efter. Og i dagens kamp, der kommer vi foran. Det er også længe siden, det er sket. Hvad er det for en følelse, man står med ude på bænken, når man ser, at vi scorer det første mål? Du er så skarp, Patrick. Jamen, det var rigtigt. Det havde vi også snakket om inden kampen, at vi jo kræftede med at komme bagud i alle kampe. Så det ville være rart at prøve at komme foran, og det gjorde vi så i dag. Ærger mig lidt over det mål, de får i starten af anden halvleg, fordi det er en bold, der bliver slået, som vores forsvar havde haft godt fat i. Desværre så stopper den lidt i vinden, og det er det, der gør, at vi ikke rigtig får klidret den ordentligt. Men det var dejligt at komme foran, og det giver også normalvis en nogle bedre muligheder. Men vi må også bare sige, at herover mod Aarhus Fremad, som jeg synes måske er rækkens bedste hold, så er det jo stærkt nok at komme frem i det, og stadig føler, at man kunne have fået 3 point med de store chancer, vi havde til sidst. Efter i dag bliver rækken splittet over på midten, og vi må erkende, at vi ligger i det her nedrykningsspil og skal kæmpe for overlevelse. Hvad tænker du om det? Hårdt arbejde. Hårdt arbejde, tro. Og det synes jeg, de har vist her de to sidste kampe, der er alle stået op for hinanden. Vi ser folk, der flyver rundt som i ishockey-taklingerne til nede til sidst for at afværge tingene. Og det er det, der rykker os tættere sammen i bussen. Så skal vi være klogere end vores hold. Jeg synes faktisk også, både imod i Thisted, men også i dag, vi har fået lagt en god gameplan, og det skal vi sørge for at gøre sådan noget. Det skal være forholdsvis simpelt, og noget, alle kan forholde sig til, og vi alle sammen kan tro på. Så skal vi nok overleve det her.